kusima ruhango wabareta kanda kabebemberaje akabasyo muryo gumwanya nitubacira bayanyiritu nitubacira. Vi befinder os i Sindiro-distriktet i det sydvestlige Uganda, tæt på grænsen til Tanzania. Det er her indsatsområdet for IASAT-projektet er. IASAT det står for Integrated Agricultural, Socio-Economic and Awareness Development. IASAT-projektets indsatsområde det er 3 subcounties her i Sindiro-distriktet. Og subcounties det er sådan cirka en landkommune, kan vi kalde dem. Projektet er drevet af Mend the Broken Hearts i samarbejde med Støtteforeningen til Selvhjælp i Uganda. Det er et 3-årigt udviklingsprojekt, som er støttet med ca. 1,9 millioner kroner fra civilsamfundspuljen. I projektet der arbejdes med ca. 2.400 bondehusstande, og de organiseres i selvhjælpsgrupper med ca. 20 husstande i hver. Her arbejder man så på forbedrede landbrugsmetoder med spare-lånetiltag og med oplysning om rettigheder. Det er så noget, der højner de her menneskers levestandard, altså deres socioøkonomiske niveau, og der arbejdes rigtig meget med at udbrede koncepterne fra projektet til andre mennesker og husstande i området. Projektets overordnede mål er at forbedre levestandarden for bondehusstande i 3 landkommuner i Sindiro, her i Uganda. Og projektet har 3 konkrete projektmål. Det første projektmål er, at 60 grupper med i alt 1200 bondehusstande per 1. januar 2023 er kommet godt i gang med projektets grundlæggende koncept, og at yderligere 1200 bondehusstande inddrages via den såkaldte solidaritetskæde. Projektets andet mål er, at 70 spare-lånegrupper per 1. juni 2023 sikrer bedre opsparings- og investeringsmuligheder for de involverede husstande. Og det tredje projektmål er, at de her gruppemedlemmer opnår et øget kendskab til menneskerettigheder, og derved bliver i stand til at opnå ordentlige, bedre serviceydelser og bedre efterlevelse af deres menneskerettigheder. Projektet handler jo i høj grad om forbedring af landbrugsmetoder. Og det kunne for eksempel være en bananplantage, som vi står i nu, hvor at bønderne har fået viden om, hvordan de kan få planterne til at gro hurtigere. Det kan være sådan noget som jorddækning, korrekt vanding, korrekt gødskning. Hvis vi taler andre afgrøder, såsom bønner, så kan det være så i lige rækker med korrekt afstand mellem de enkelte planter. Og det giver altså et ret stort forøgelse af udbyttet. Og det er jo selvfølgelig til gavn for bønderne og deres indkomst. Der er utallige eksempler på det her i projektet, og vi har hørt mange fortælle om deres enormt forbedrede udbytter. Her har vi en gruppe i Ngarama Subcounty, Brencheche West Group. Foruden landbrugsprojekter, så har den her gruppe også fundet en hel masse andre projekter, som forbedrer deres levestandard. De fletter blandt andet kurve af papyrus og plastikstrimler, som de kan sælge på markeder og til turister for eksempel. Så har de også lanceret brændebesparende murstenskogesteder, som giver dem en besparelse på ca. 70% i brændeomkostninger. Og endelig så har de fået de her, eller købt, de har været i stand til at købe de her sauerbaks, som er vandrensningssække, hvor 4 liter vand renses ved 4 timer i solen. Det er simpelthen solens UV-lys, der renser vandet. Og det giver dem også en stor besparelse i forhold til at skulle skaffe vand på anden måde, gå meget langt for at hente det. Her har vi et af de murstenskogesteder, som vi har introduceret i projektet. Vi sidder her i køkkenet hos et gruppemedlem, som har fået sådan et murstenskogested. Fordelen ved det er, at det bruger langt mindre brænde end deres traditionelle kogesteder, som består af 3 store sten. Der er simpelthen meget bedre udnyttelse af brændet her i kogestederne af mursten, og det betyder, at de har langt mindre røg i køkkenet, og de sparer en hel masse på det dyre brænde. Vi er ude og besøge en af grupperne, som er med i vores projekt, og de har præsenteret os med
alt muligt. Vi har grisekød her, som er lavet på en af de murstenskogesteder, som de har fået introduceret igennem projektet. Vi har matoke, som er lavet ud af de bananer, de har i rigtig mange mængder hernede. Og vi har kål og grøntsager og ris, og alt, der er her på bordet, kommer fra deres egne haver, så de bliver ikke nødt til at komme ud og købe nogle fødevarer. Our groups are involved in our civic methodology. The civic methodology stands for savings and internal lending communities. These are groups where members come together. They are certain in number. They save. They pour money on a weekly basis. They save in their metal box and they borrow amongst their members. And the intentions of the groups, that is what we call saving with a purpose, is why the members save. I deres spare-låne-aktivitet, det som i projektet kaldes SILK, der sparer husstandene, de her 20-30 husstande i hver gruppe, sådan 4-50 kroner op hver uge eller hver måned. Og det skaber så en pulje i gruppen, som de enkelte medlemshusstande kan låne fra, til enten til investeringer i større ting eller til småbehov nu og her. Det kan for eksempel være til at anskaffe sig nogle høns, så man kan etablere en produktion af æg, der kan sælges. Det kan også være til at købe specialfoder til ens grise, som er mere ernæringsholdigt. Og det kan være sådan noget som investering i at etablere en købmandsbutik. Det kan være indkøb af symaskiner til en lille skræddervirksomhed. Det kan være biavl. Det kan være dampbrug. Det kan være simpelthen at betale skolepenge til alle børn i husstandene. Og det kan være etablering af plantager med passionsfrugter. Det kan være til solcellelamper, så børnene kan læse lektier om aftenen. Der er også eksempler på en gruppe, der har investeret i telt og plastikstole til udlejning. Det kan være maskiner også til forarbejdning af de afgrøder, som gruppen producerer. Og så endelig kan det være til anlæggelse eller udvidelse af køkkenhaver, som giver husstandene en god og ernæringsrig varieret kost. Det her, det er bananvin. Det er et eksempel på et værdiforøget produkt. Nogle af grupperne i vores projekt her, de er begyndt at lave den her bananvin. Og det er de, fordi når de høster deres bananer, så er bananerne også modne alle mulige andre steder. Det vil sige, at værdien af rå, almindelige bananer er meget lav, måske kun et par kroner for en klase. Når de så laver vin ud af det, så er holdbarheden for det første meget længere, og de kan sælge det på helt andre markeder. Andre eksempler, det er for eksempel at lave mel af sine sojabønner, og også male andre afgrøder og blande det sammen til sådan rigtig næringsrige produkter. Så er det også for eksempel, at man tørrer frugt og grønt og sælger det som snacks. Og endelig så er det emballering, altså simpelthen bedre emballage på produkterne, så de kan holde sig et godt stykke tid ud over høsttidspunktet, og dermed sælges, når priserne er høje. Så ja, bananvin, en rigtig god idé. Og så smager det faktisk også ganske udmærket. Faktisk som en mellemsød sherry. I will explain a cluster in the project context. Here, a cluster is a group of self-help groups. So in our project context, the cluster is an apex body or an organization of more than between 4 to 5 groups that we have formed at a parish level. And the cluster has many importances. One of them is a voice for the groups. So there are many benefits of a cluster. Et andet koncept i projektet, det er den såkaldte solidaritetskæde, hvor at grupper, som er kommet godt i gang og har fået noget styrke, noget viden og også begyndt at få lidt indtægt, de trækker en anden gruppe med ind i projektet og oplærer dem, giver nogle afgrøder fra sig og nogle teknikker, således at projektet simpelthen udvides med det dobbelte antal grupper. Oplysning om menneskerettigheder, det er en meget vigtig del af projektet. Vi har fået utrolig mange vidnesbyrd om, hvordan det har
ført til en forandring i de små samfund. Menneskerettighedskendskabet er meget småt, men her har de altså fået at vide, at de rent faktisk har en masse rettigheder, og der kan gøres noget ved de sager, de oplever. Så det har ført til en virkelig stor reduktion i antallet af sager om vold i hjemmet og mishandling af børn blandt andet. So Mend the Broken Heart was started in 2004 with the aims and goals to help the vulnerable children and orphans who were affected by the death of parents because of HIV/AIDS and malaria and other diseases. Mend the Broken Hearts also helps in gender-based violence, in reducing it, and also helping the poor communities to come out of poverty.